Men som ren moral, så var det egentlig det rigtige, der skete. John Collymore. Og her 2-1 til Esbjerg. Og igen, Jimmy, læg nu mærke til, når han går ind her, Collymore, han går ind, skærer ind på siden. Hvordan vi ser Lehmann, han går ned, og han igen tager staven helt ud, kan man sige, på den knop, han har oppe for oven, for at række ud. Og der i samme aktion, det er bums eller millionær aktion, vil jeg nær sige. Enten lykkes det, eller også er han sælger han sig selv, og i det her tilfælde, der sælger han sig selv. Følg målmand. Trækker ind foran, og så går han ud og slår, og så er han væk. Han kan ikke gøre mere. Det er en aktion, og han vinder måske pukken der, det gør han, det er ham, der slår den ud til Collymore, men han er helt væk. Og det er der lige nøjagtigt, der hvor jeg synes, at Lehmann har sine problemer i mål. Han ligger ned her, og så ligger han skinnerne i vejret, og Donny Grover kommer til og bringer sig foran, eller bringer Esbjerg foran med 2-1. Og jubel selvfølgelig på Esbjergs bænker, imens skal jeg fortælle, at Rungsted har fået reduceret ved Erik Presbjorka. Og umiddelbart herefter skal Sønderjyske, AB og Frederikshavn altså vælge deres modstandere i kvartfinalen. Slutspillet starter på fredag. Og i år spilles der jo såkaldt rullende slutspil. Her også måske ruller det for Collymore. Esbjerg vinder! Ui! Godt lige der får trykket af, ikke rigtig farligt bliver det. Leisak prøver, og nu 2-1 her til Esbjerg. Donny Grover, de er fuldstændig belejret faktisk efter den face-off, mindre end en minut. Og nu altså 2-1 til Esbjerg. Et glimrende angreb, hvor Esbjerg får så sat rigtig fat i angrebszonen og bliver ved. Og igen de her par nordamerikanere, der ligesom sætter dagsordenen og skud på mål tilbage. Hele tiden over pukken, først over pukken og ser først, hvad der skal ske. Og et helt passivt Frederikshavnerhold, som er helt stået af i det her skift. Og kun 45 sekunder efter udligningen, og dermed altså 2 mål på 59 sekunder fra Esbjerg.